Altså, vi har fået sat den ene side af hesten op, og nu kommer så den anden side. Claus Søndergaard viser det frem. Ja, det er jo kæmpestor, ikke? Det er jo nogle sindssyge dimensioner. Der om bare 5 timer skal udgøre en rytterstatue. Det er sidste dagen. Siden lørdag morgen har 10 mænd knoklet her på marken i Rødme. Altså, vi har lidt travlt, men vi har ligesom arbejdet i døgndrift. Og realiteten er så småt begyndt at gå op for dem. Og vi er ret hurtigt klar over, at det her, det er kæmpestort. Altså, det er måske lidt større, end vi har regnet. Ideen opstod for 2 år siden, men blev ikke til noget. Så lige pludselig så kom Tyge og sagde, nu hvad vil jeg se med den der rytterstatue? Så sagde jeg, for fanden, altså, nu har vi haft corona, og vi har ikke rigtig kunne lave noget sammen med hinanden herude. Og vi skulle ikke så lave sådan et projekt. Og så fandt vi på, at der skulle være et dogme. Okay, vi skal lige have nogle stropper på. I alt 11 dogmer. Der må blandt andet kun bruges 32 timer på statuen. Alle skal blive på området, og så er det kun mænd, der er tilladt. Vi skal have presset det herover, fordi den her skal være i lod. Det er sjovt at være sådan en mandefællesskab. Det er også det er rigtig hyggeligt, synes jeg. Tonen er, jeg ved ikke, om det er anderledes, men det er bare noget andet. Altså, det har sin charme og sin kvalitet. Men jeg er jo kvinde, og jeg er. Ja, det er dejligt. Det er altid godt. Så lidt undtagelse er der. Ja, selvfølgelig. Og det der med at udelukke kvinder. Det synes jeg er pisse sjovt. Det er jo utroligt politisk ukorrekt, og jeg elsker det. Bag konstruktionen af den 6 meter høje hest står billedhugger Lars Abrahamsen. Det største pres er på det svageste punkt. Ja, ja. I alt det, der sker i vores tid, så er man vælter de der rytterstatuer. Ikke? Og her der er det os, der er. Der kan folk så, når vi bliver færdige, sætte sig op på den og tage et billede, og alle de konger og hersker, ikke? Men ellers ser det godt ud, ikke? Og især én ting er anderledes for kunstneren. Jeg har kun, hvis jeg har lavet nogle lidt større ting, så har jeg en til at hjælpe mig. Men her der er der jo et arbejdsjak. Sådan en overlevelseshistorie vi går her. Mandeweekenden har været særlig. Rødhul! Og vi fjummer rundt i det. Mange af os, der ikke laver sådan noget til hverdag. Men alligevel er målet klart. Det er ikke, at den ikke er brasset sammen, eller altså, at der er en rytterstatue. 5 timer til næste. Ja, og så kan vi da fortælle, at mændene i Rødme, de nåede det på de 32 timer. Klokken 16 i eftermiddag, der stod statuen klar. Og så er vi på TV2 Fyn glade for, at de trods alle reglerne også var glade for at se vores kvindelige reporter ude på byggepladsen.